Og vi skal altså i gang med gruppekonkurrence nummer 2. Det er gravhundene. Vi starter med korthåret gravhund her i standardstørrelse først. Og korthåret dværggravhund. Korthåret miniatyr. Så er det ruhåret gravhund i standardstørrelse og dværg. Så bliver det langhåret gravhund i standardstørrelse og langhåret dværggravhund. Og i den her gruppe af gravhunde, der kan man jo faktisk se en kombination af 9 hundetyper, 3 størrelsesvarianter og 3 hårlagsvarianter. Og det er alle sammen oprindelige jagthunde. I dag bliver mange af dem holdt som højt elskede familiehunde, men der er altså en lille jagthund gemt under selv den blødeste. Og her får vi taget noget undskyld, Liselotte. Ruhåret dværggravhund og ruhåret standard. Så er det korthåret miniatyr og korthåret standard. Her er det korthåret standardgravhund. I mit arbejde med hunde, der hører jeg tit folk omtale gravhunden som en stædig hund. Men forestil jer hvilket mod og hvilken selvstændighed det kræver at skulle gå ned i en mørk rævegrav og konfrontere en forholdsvis sur ræv med, at den skal gå op ad den rævegrav. Det kræver altså sin hund. Og det er virkelig det, der er. Stor hund i lille indpakning i de her skønne gravhunde. Og her er det korthåret miniatyr gravhund. Så er det ruhåret gravhund her i standardstørrelse. Og ruhåret dværggravhund, det var den sidste. Mine damer og herrer, jeg har et resultat, og på en 4. plads korthåret miniatyrgravhund, kanon nummer 2240. Hjertelig tillykke.
på en 3. plads. Der bliver det roåret dværggravhund, katalog nummer 2285. Hjertelig tillykke. Så er vi 2 tilbage, og jeg tror, de kender rumlen. Vi skal have dem rundt i ringen. Og så blandt de her 2 skal vi have fundet endnu en deltager til festens show. Og mine damer og herrer, vinder! Det bliver rohåret standardgravhund, katalog nummer 2321, og det betyder, at den korthårede standardgravhund går ind på en 2. plads. Hjertelig tillykke. Altså, rohåret standardgravhund, katalog nummer 2321.